Tror du nogensinde, han har fået flødebold før? Han spiser meget hurtigt. Hvad? Tror du, han har fået flødebold før? Det ved jeg. Nej, det tror jeg ikke. Smager det godt, skat? Smager det godt? Det kan jeg godt. Ej, købenæsen har også været helt ned i dag. Kan du godt lide flødeboller? Sig, kan du godt lide flødeboller? Ja. Kan godt lide. Godt lide. Skal vi ved på, at han rækker ud efter en mere, når han er færdig, hvis du lader være at gøre noget? Jeg tror lige, han har serviet. Når jeg rækker ud efter jeg tager bare en eller anden på bordet. Jamen, der skal stoppe sig dernede. Jo, men bare tag det af hestepapir. Ja. Det ser ud som om, man kan lide. Det er ikke meget, hva'? Fordi det er ikke blevet meget belånet det her, så jeg gider ikke stoppe. Du vidste godt, du har brug for sådan en. Så han er ikke engang, jeg har ikke engang set ham endnu. Nej. Det er også rigtig smukt. Slut. En dag.